den her video vil jeg lave en kort guide af Duotones kitesortiment. Duotone har 7 forskellige kites. Jeg vil hjælpe dig med at finde ud af, hvilken der passer bedst til dit level og dit ønske af kitesurfing-stil. Ripple er vores ultimative freeride og big air kite. Perfekt til høj hop, airtime og smide store loops. Dertil er den super gode freeride egenskaber, som blandt andet giver den en god upwind-drift og en stor wind range. Dice er vores ultimative freeride kite, men ikke bare en kite, der er okay til alt, men en kite, der er toppen af klassen i både freeride, freestyle, big air og strapless riding. Mono er vores freeride og foil kite. Den perfekte one-shot kite til dage med mindre vind. Juice er vores ultimative letvindskite, der vil sikre dig mange flere timer på vandet. Evo er den perfekte begynder- og freeride kite. Den er super nem at styre og meget stabil i luften. Dertil har den egenskaber, der gør den både god til alt fra big air til foil. Vegas er den ultimative freestyle kite. Perfekt til wake style, on-hook tricks og smide den kæmpe store, kraftfulde loops. Til sidst er der Kappa, den bedste foil kite. En blanding mellem super high-end foil race kites og inflatables.